altså ikke. Ja. For den fylder ikke materiale. Den mangler den der til at flytte materiale. Så sådan I ikke har alt udstyret på, men I kan få den ene klinge med, så kan I selv få lavet. Og så kan I sige, om det er noget. I må godt tage den klinge derovre. Så tag den med. Og så prøv det af på et tidspunkt. Han var nødt til at gå hjem. Nu snakker vi for det. Okay, det gør sådan stort set det samme, der bare stikker i jern. Og det er den der åbenbart ikke så god. Altså, der er ikke meget forskel på platterne af en redningsklinge af jeres. Den vil ikke kunne holde ret meget længere end den der med jern. Tyndplade vil den også kunne køre rimelig længe i den her klinge. Altså, det er jo nok en klinge, vi skal have med. På siden af. Ja. Det er nok til 2 minutter at skifte klingen. Det tager en halv time at skære det, som du skal have. Det vil være sådan. Jamen, det er der med altid at have 3 på morgenen. Så skal jeg 3, fordi det kan være, at man har en... Hvis det er meget akut, så får en med op, der har en skærekling på til hængelåser og døre. Altså... Det primære det er jo, at vi har til bilerne. Altså kunder og biler. Det her, så kommer informatik i forhold til det. Det Hvad koster nogle penge? Jeg vil gerne sælge dem. Jeg giver nemlig ikke ret meget, fordi det tog mig et år at finde ud af, hvad kunne jeg bruge. Jeg laver ikke meget andet, skal jeg tage over fjernetag. Vi har også været videre over og fjerne 6.000 programmer, der får nogle vinder, og skal fjerne programmer. Det er samme formplads som her, ikke? Men to 80, som det giver jeg. Men hver anden dødelig, jeg skulle ud og købe, skal nok give 400 kroner. Det er fordi, jeg har fået forhandlet mig til. Men det er klart, hvis I går ud og siger, at vi vil købe 50 klinger, så vi har et depot, så får I også det ned i 250. Og det er jo meget billigt i forhold til en redningsklinge, for det koster over 1.000 kroner, så vidt jeg ved. Langt over 1.000 kroner. Så